Nu er vi ude så måske igen, og vi er lige været nede af den blå piste. Det gik faktisk sådan okay godt for de fleste, men jeg vil lige nævne, at Stine, hun mestrede at miste begge ski og skistav og slår 3 koldbøtter i træk nedad. Det er meget fascinerende. Men ellers så går det faktisk okay for os alle sammen. Med undtagelsen, altså Katrine Borg, hun kommer der og holder på, hvor jeg lidt problemer med det også en gang imellem. Børn kommer lige kørende der. Det er derfor, jeg fik ret kort jagten, når vi kommer. Jeg synes, du klarer det rigtig flot. Well said. Du hørte det. Okay, vi er netop nu på vej med en sofa. Jeg ved ikke, hvad det kalder, en sofalift. Umiddelbart så går det faktisk ikke så skide godt, for Alex har låst sit ben fast med den her ting her. Og sin skistav, som har lige smerter ved knæet. Men vi skal op til den grønne, og det gjorde den grønne. Og vi har været nede den en gang før, og det gik sådan okay. Så det skal nok blive spændende. Men ja. Ja, og Katrine Mor, hun har stadig problemer. Ja, Katrine Borg har stadig rimelig store problemer, men vi støtter hende alle sammen 100%. Altså, vi er der virkelig for hende, ikke også? Ja. Det er derfor, vi har taget denne her uden hende. Ej, hun er med, somewhere. Prøv at høre, mit ben, det falder i søvn. Jeg kan ikke kramme på det, der så ondt. Whiny. Vi er så her halvvejs ned af bakken den grønne. Vi er desværre nødt til at meddele, at Katrine Borg, hun har valgt at springe fra holdet. Jeg ved ikke helt, hvor hun har sprunget her, men Pernille, hun er stadig, det er vi alle sammen meget glade for. men ellers så går det faktisk ok. Vi holder lige pause. Det er meget smukt, så det er ganske. Hold da op, mand. Ja, hold da kæft. Det er helt vildt. Men ja, vi håber, at Katrine, hun klarer sig godt der, hvor hun nu er henne. Keep driving.